Halløj, så velkommen til folkens. Jeg håber I kan høre mig, når I ser videoen. Vi sidder inde på Freaky World, det vil komme til at være en serie. Vi sidder sammen med Nick igen. Men vi spiller herinde, vi har sådan 2 celler. Han ser ikke så god, men vi skal nok få dem lavet den her, eller til næste video og sådan noget, men vi har lige købt dem og sådan lidt. Har du husket at lukke døren til sædet? Det håber jeg. Okay, godt. Men jeg tror lige, vi skal over. Hvad skal vi? Jeg kunne lige overkære og se, om jeg kan få min kids. Jeg har taget min. Hey, skal vi ikke sige, at vi bruger ikke vores poletter, og så har vi sådan en kiste til poletter. Ja. Og så på et tidspunkt, så bruger vi bare alle sammen. Og så vinder vi jackpot eller sådan noget pis. Og det streamer jeg selvfølgelig, hvis vi vinder jackpot eller tager screenshot til en video. Så er vi lige sammen med vagtbotten. Kan du sige hej? Nej, det var mig. Men jeg tror, jeg render over. Jeg render over til mineren. Eller mineren, ja. Og se om vi kan få noget jern. Ja. Vi har også lidt diamond gear faktisk. Kan der en efter os? Er der? Det var han så ikke. Og stoppede han, fordi han ikke gad mere. Hey, ved du overhovedet, hvordan man zoomer ind på en sådan, hvis man vil zoome ind på noget? Hvis du har labimod eller noget andet. Okay, det skal jeg ikke flygte i noget pp, hvis de falder i graven. Ja. Okay, jeg løber bare lige igennem min iskold. Der er noget, jeg kan blive noget om. Er ikke noget med den. Hvad står der her? A-træfarm vil blive reset. Ja, hvad er klokken? Lige om lidt bliver en reset, dudes. Og eller dudes, det er drenge. Og vi skal også lige få skaffet noget, vi skal også lige have fået skaffet noget i jerngear og alt muligt andet. I næste video skal vi nok gå ud og flække, og så få levet vores bande op igen. Ja, og det kan også være, at vi har lidt, det kan faktisk også være, at vi har diamond gear i næste episode. Det har vi nok, for jeg kan snart tage mit kit. Ja, jeg kan tage med i morgen. Jeg har lige taget mine, så ja. Jeg er næsten oppe på de 3 mil, jeg mangler. Hvorfor? Jeg mangler 3.000. Det er sådan rimelig grip. Men nu tænker I alle sammen, hvordan skal vi lave dag? Super Gaming Karl, eller bare kaldt Karl. Vi skal nemlig mine. Ej, det var sjovt. Vi skal rundt og kigge på fængslet og alt muligt. Jeg skal faktisk lige se. Vi har optaget 2 minutter. Jeg har nemlig købt det der, sådan jeg kunne have optaget 10 minutter. Sådan rimelig rip mig. Yeah. Men der vil også være en link til Nicks kanal nede i beskrivelsen. Altså det skal jeg faktisk. Ja. Gå ind og tjekke den ud. Abonner selvfølgelig. Der er sgu en af de og til mig. Undskyld, der er lige noget, sende mig noget på Skype. Ja. Men jeg har set, der er nogle af jer i min gamle video, der har spurgt, hvad er dit Skype-navn? Det er selvfølgelig privat. Jeg vil prøve, eller jeg vil få lavet en bruger, som I alle kan bruge, eller sådan få, og så kan I Skype med mig. Men vi mener bare lige lidt nu. Jeg burde faktisk klippe i det her, men det magter jeg ikke til. For så skal jeg til at koble det hele sammen og redigere det. Det magter jeg sgu ikke. Det er faktisk mega easy med det program, jeg har til at redigere med, men jeg ved ikke, hvorfor jeg magter ikke at klippe. Okay, Nick, men der kommer i hvert fald mange episoder, altså jeg kan ikke klippe. Jo, det kan jeg godt. Okay, ja. Okay, men jeg kan ikke huske, hvordan jeg gjorde. Hvordan var det, man gjorde? Der kommer lige klip. Karl, hvordan var det, man gjorde? Okay, ja, der kommer lige et klip her, dude. Hvordan var det, man gjorde? Jeg gør det på F8, men I kommer tilbage lige om lidt. Nej, jeg magter ikke at klippe. Undskyld, folkens, hvis I lige er blevet rigtig glade. Men vi mener bare lige lidt, men okay. Vi skal nok også stoppe lige om lidt. Nu er det. Altså, det var bare første episode. Der resettede den. Ej, fik han det. Og så næste gang får vi nok også enchanted vores diamond gear. Fordi vi har faktisk diamond gear. Ja, vi har chestplaten plus, og så har vi skoene. Karl, tænker du ikke, vi går over og lægger vores ting? Jo, jeg mener bare lige en sådan, jeg har 10 iron. Nej, vi skal have diamond pickaxes. Hvorfor har vi ikke tænkt på det? Undskyld, hvis I lige kan høre nogen, der banker. Det kunne vi faktisk godt. Det kunne være mega nice, faktisk.
Wow, så graver jeg ned, så der er et stykke jern. Okay. Ja, jeg skriver bare lige spawn, så må jeg lige bruge 10.000 på det lort. Ja, sådan er jeg jo. Jeg er jo mega... Okay, det er ikke sådan godt syn af mig. Undskyld. Sådan der, så er vi i spawn. Jeg skal lige have noget med. Jeg brugte bare lige fucking 10.000 på at komme til spawn. Koster det kun 10.000? Ja, det er ikke så dyrt. Okay, jeg løber ind i jeg er på vej til sætlen. Okay, jeg er faktisk i sætlen. Eller jeg er på vej ned ad gangen til sætlen. Så ja. Men husk at subscribe og smide et like. Og smider de alt her. Jeg kan lige finde sådan. Hvem fuck? Oh my god. Sådan der. Har vi ikke nogen ovn? Jo, det har vi her. Nu kan jeg bare lige sætte her. Kan man ikke åbne den der? Jo, man kan godt åbne den. Nu gør det sådan der. Har vi ikke noget kulder? Hvorfor? Ikke noget kul? Jeg skal lige over og sætte nogle flak. Sådan der. Og sådan, så ser den sådan lidt mere normal ud. Kan jeg også lige sætte ind der. Sådan der. Men undskyld, hvis I lige så det der. Det skal I sætte lige sådan der. Jeg tænker, vi går ud og viser jeg tænker, vi snart går ud og viser Ja, det synes jeg. Ja, det kan vi godt. Bare lige for at sige, på jeg magter ikke at vise alle celler. Det her er en cellegang. Det er ikke mat chemiceller, det er derfor, de ikke er så store. Vi kan godt have mat chemiceller, begge to, vi er lidt genhård. Ja, de er sådan meget sjældent. Okay, jeg fik også et chok af ham der. Har du set den nye artikel, der kommer, vi kan røve dem der? Så lad os gå derover. Nej, fordi det er nok bedst, når der ikke er vagter på, fordi når vi røver dem, så må de bare komme og dræbe os med det samme. Hvad gør man så? Hallo? Vent. Jeg synes, de ham derude. Det var lige ikke nogen. Det var lige jeg på et tidspunkt. Ej, for helvede, folk de skriver på et eller andet. Det ligner, man laver en video. Det skal være diamondsværd. Der skal være 2 A-vagter online, før du kan røve. What the fuck? Nej, der er en A-vagt på. Hvis der bare kommer en... Altså, jeg tror ikke, hvis der er ikke nogen vagter i B lige nu, så tror jeg, i A, så tror jeg godt, vi kan skynde os ind i vores celler. Og husk at kækkes. Hallo, du kan ikke lige være med, vi laver en video. Okay, undskyld hvis ham der lige... der. Kai, jeg tænker lige begynder ham komme ind, så kommer han måske ind, så jeg tænker, vi stopper video. Og så laver vi en video i morgen. Ja. Eller vi viser lige hurtigt rundt. Man spawner hernede, det ved flest nok. Eller han er lige livet, så han ikke kan join igen. Nå, vi stopper ikke videoen, bare for sjov. Men det er der man spawner, og det er selv casino, deroppe kommer røvning. Det er mat chemiceller, helt dernede, der er en PvP-mine, en mine, en træmine. Ja, og så kan de vise... Ja, jeg viser også lige Madcam, eller BM, det, jeg tror det er hernede. Ja. BM er åben, dude. Nej, dude! Dude, vi skal ned og have... Dude, vi skal have... Skal vi ikke have en brød? Eller skal vi kabe noget? Jeg har lige købt 6 vandspanden, vi skal bare op nu. Okay, klar. Det er fucking dyrt, jeg har lige brugt 100.000 på det. Du skal ikke... Ej, fuck, hvordan kommer jeg op? Sådan der. Kaj, hvordan fanden kom du op? Kaj, jeg snak! Jeg løber bare. Nej, BM lukket! Jeg står! Nej, BM lukket! Havde du noget på dig? Nå, okay, godt. Hvis du havde alt brudet på dig. Okay, jeg gør det sådan her. Hallo, hvis du ikke snakker... Bente, nej. Undskyld alle de der folk, der ringer til mig. Jeg er bare sådan en populær en. Nej, fuck it. Karl, jeg kan se, at min video, den snart er ved at optage i de videoer, du skal have. Ja, okay. Hvis du lige når tilbage til sætlen hurtigt. Det kan jeg... Please. Karl, jeg har 10 sekunder. Okay, vi ses alle sammen, og have det godt. Hej alle sammen! Farvel alle sammen, have det godt! Hej! Der er så videoen stoppet.